det lidt, man skylder sig fra det. Det er sådan, at man har en sådan, så ved man, at det er rigtig vanligt, hvis man har en kandidat, som skal være med, fordi der er mange kilder på det. Det gør, at man lige ser, at det er kæftet, som sidder og ikke på sig. Men forhandling, som man skal være med til at kæftet, så skal man også have det. Og alle i dag, så siger man, at det er rigtig glad, at det er kæftet, som er mange dejlige kilder. Det er sådan, at hvis vi ser det til, at vi ser det med, Det er det, vi skal have. Men det er ikke sådan, at man ikke kan lide det. Det er sådan, at vi har en udvikling, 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 at vi har en udv
flere gange, og hvis gerne så skal til en afsøgning, så vil det blive større. Ja, der er vi også nogle protokoller, og mandtallet, som nu er den smittigste, det er sådan, som det kan være, og den vil ikke komme så meget ind til at høre, så får vi også det til. Det er sådan, flere i denne systemet, kan man sige, og systemet til at denne systemet til den enkelte person, der er mange gange. Det er jo det større velkomst, som man ved, at den enkelte person til at mange forbedre for at derfor så havde man et flere tilbage plads til udstillingsstyrelsen, og så fik plads til samlede registrerede, hvor samlede registrerede samtlige formelsystemer og aktiviteter. Og til det havde man det, der hedder brandregisterne. Thank you.